Jeg har skrevet en bog, der handler om de ting, der foregår bag tv-skærmen, om alle de forberedelser, alle de overvejelser, alle de mennesker, der er involveret, alt det liv, som seeren, der sidder og kigger på et tv-program, ikke aner en pind om. De personer og de kapitler, jeg har skrevet, er udvalgt nøje og alligevel så ret tilfældigt, for det kom til at give sig selv. Jeg ville rigtig gerne skildre, hvad der skete, når man skulle interviewe store personligheder, netop som Mike Tyson, eller Bjørn Borg, eller John McEnroe, eller Monica Lewinsky, eller hvem det kunne være. Fordi det er en helt speciel måde at arbejde på, når man møder store personer som dem. Man har nærmest ikke nogen tid. Man skal være vældig forberedt. Man får ikke lov til at tale med dem i forvejen. Så man skal virkelig bare vide, hvor man vil hen med sit interview. Så vil jeg også rigtig gerne skildre, hvad der sker bag facaden, når man lige præcis deltager i nogle af de her meget store nationale begivenheder. For eksempel da TV2 brød det danske tv-monopol. For eksempel da kronprins Frederik skulle gifte sig med sin Mary. Fordi det er nogle af de spørgsmål, folk ofte stiller mig, når jeg selv kommer ud. Og så var der så den sidste ting. Det var netop de programmer, som gjorde en forskel for mig. Og som jeg havde lyst til at fortælle andre om, at rent faktisk kan man godt som journalist komme ud i verden og blive rykket af. Så det gav sig selv. Det har været helt fantastisk at sidde og kigge tilbage. Det har været noget af det sjoveste, jeg har gjort i mange år. Det er ligesom at tage et familiealbum og begynde at blade tilbage til der, hvor man var en lille baby. Og så begynde at kigge fremad og se, hvad det egentlig nåede at blive til. Det er fuldstændig samme proces, der sker op i hovedet. Og der er en masse historier, som dukker op. Ligesom når man sidder og kigger i familiealbummet, kommer man pludselig til at huske på hændelser med mormor og farmor og bedster og alt muligt andet. Og på fuldstændig samme måde er der situationer, der dukker op, ansigter, man husker, ting, der blev sagt, og man kan næsten huske det ordret. Man kan nærmest dufte duften. Man kan se situationen, man kan huske, hvad man grinede af. Det har faktisk været helt vildt sjovt. For mig har det været en fantastisk opgave at sidde og kigge tilbage, og jeg har grinet rigtig meget. Jeg har også siddet og tudet rigtig meget over mødet med nogle af de mennesker, som jeg bagefter følte rigtig meget for. TV til stregen, det betyder jo, at man som journalist altid går lige til kanten af, hvad man selv mener, og hvad man etisk får at vide, man må. Mange af de programmer, jeg har lavet, har jo været programmer, der har bevæget sig lige ud til en kant. Sporløs for eksempel. Kan man for eksempel forene mennesker for åben tv-skærm, eller er det følelsesporno? Mors Hammer. Kan man tillade sig at lave så provokerende tv, hvor man stiller provokerende spørgsmål, og hvor går grænserne henne? Og nu er jeg jo en pæn dame, er der mange, der opfatter mig som, og jeg har også altid forsøgt at holde mig inden for grænsen, og alligevel synes jeg tit, at jeg er kommet ud i et grænseområde, hvor jeg nogle gange er gået over stregen i forhold til, hvad jeg selv ville bryde mig om, men hvor man også gør sig nogle etiske overvejelser bagefter og tænker, kunne man virkelig godt gøre det, vi gjorde? Og der synes jeg ikke hele vejen igennem, at jeg har været komfortabel med det. Men det har også været en spændende proces for mig at skrive om. Den her bog er relevant, hvis man er nysgerrig efter at forstå og vide, hvordan interviews bliver til, hvordan tv-programmer bliver til. Hvis man gerne vil have et indblik i, hvad der foregår på den anden side af skærmen. Jeg tror også, den vil afmystificere en lille smule i forhold til, når man sidder og brokker sig derhjemme over, hvorfor stillede hun ikke det spørgsmål, eller hvorfor sagde han sådan. Nogle gange er man bare presset, nogle gange er omstændighederne bare sådan, især når man laver live-fjernsyn, så er der ingen vej tilbage. Og så kommer spørgsmålet først til en, når kameraen er slukket ned, og det er virkelig bad luck. Er man så en dårlig journalist? Nej, men det er måske dårligt tilrettelagt, det kan man sige. Men jeg håber, at folk også får et indblik i, at tv er en disciplin, som kræver disciplin, som kræver holdarbejde, og jeg håber også, at folk forstår, at det kan godt være, at stjernerne løber med den store ære, men at der bag et hvert stykke arbejde, hvor en person får lov at formidle, står et kæmpe hold, som løfter i flok. Og den bedste er kun god, hvis alle de andre på holdet også er gode.